Mike, du tog lige nylak af før. Ja. Kan det ikke hænge sammen med nylak på, når man er sejler? Udenbart kan det godt. Det er bare det med nylak. Altså, det er lidt det samme som, hvis man ikke har opvaskemaskinen, så går det heller ikke med nylak. Fordi vand og nylak, det er bare... Det er ikke gode venner. Så falder det af. Så derfor, medmindre man vil have afskallet nylak, så er det bedst ikke at have det på nogle sejler. Det er jo en del af det at dyrke mange sportsgrene, at man måske har nogle lidt mindre feminine værdier på nogle punkter, men det er ikke ensbetydende med, at man så ikke godt kan være feminin alligevel, når man er derhjemme, eller når man går en tur op i Helsinki på sin fridag, eller et eller andet, kan man sagtens have en kjole på og en fin farve nylak. Det er ikke noget problem. Jeg synes i hvert fald, at jeg er meget god til at få det med. Ja. Vi laver det, så du har vist med din dameflaske. Ja. Den er ikke... der er absolut intet spændende at komme efter. Overhovedet. Der er ikke en madpakke? Lille lipgloss? Nej. Nøgle. Men lyserød gris. Den er da lidt feminin, hva'? Jeg har nogle sejlervenner, og vi snakker tit om, at vi gør lidt sjov ud af den kontrast, fordi vi mener faktisk, at det sagtens kan lade sig gøre at være feminin, mens man dyrker elitesport, og at det ikke nødvendigvis er useriøst at lakere sin negle før første start. Det kan bare være en måde ligesom at kigge ned på de røde lakerede negle, altså, så er man bare klar til start. Altså, det kan jeg sagtens have en sammenhæng. Er det neglerfjerneren, der misbruger det, eller hvad hedder det? Er det bare acetone? Det er faktisk det, der neglerfjerner, men brugt som acetone. Fordi at den, som jeg sagde før, når man skal rense et eller andet skidt af båden, så virker acetone jo bare godt. Og det var ikke det, jeg havde. Det var ikke. Jeg havde neglerfjerner. Så det kan faktisk være meget praktisk at være pige. Det kan faktisk være det. Flere ting, der kan fungere i hver sin sammenhæng. Nemlig. Så er det bare smart. Det var ikke en ulempe altid. Ja.